Rasmussen stiller til start ved Post Danmark rundt, venter der måske hård konkurrence. Den danske mester i enkeltstart, Jakob Fuglsang, knokler nemlig på at blive endnu bedre til disciplinen. Vi har været i vindtunnel med vores cykelproducent Track, og få finjusteret positionen på cyklen for at blive mere aerodynamisk. Det er endnu ikke besluttet, om Fuglsang kører Danmark rundt, men gør han det, så vinder Rasmussen ikke løbet. Hvis du kommer, kan han så slå dig? Hvis jeg kommer, så slår han mig ikke. Det er helt sikkert. Der kører jeg en bedre end enkeltstart end ham.